Velkommen til en præsentation af Toolmins argumentationsmodel. Øh, det er en model, som vi bruger til at analysere argumentationer i tekster og i tale. Vi bruger den blandt andet til at kigge på avisartikler, for at se på, hvilke former for argumenter politikere kommer med, eksempelvis i et debatindlæg, hvilke former for argumenter, der står imod hinanden i forskellige debatter osv. osv. Toolmins argumentationsmodel er opbygget og opfundet af en fyr ved navn Stephen Toulmin i 1958, og er egentlig en ganske simpel model, som I kommer til at se nu her. Det er en model, som i sin grundform består af tre elementer: en påstand, et belæg og en hjemmel. Påstanden er det, som afsenderen sender afsted mod en modtager, altså en påstand, et eller andet argument, som man gerne vil have, at ens modtager vil godtage. Og det gør man ved at påstå et eller andet, argumentere for et eller andet, og lave et belæg, som er en form for forklaring på ens påstand, og derudover en hjemmel, som det, der underbygger en påstand. Lad os prøve at se på et eksempel i første omgang. Hvis man som afsender sender påstanden, at du skal lade være med at ryge afsted, og bagefter har argumentet, det er usundt, så ligger der det er usundt, så ligger der i det en hjemmel, der hedder, man skal ikke gøre det, der er usundt. Når jeg sætter parentes omkring hjemmelen i det her tilfælde, så er det fordi, at den egentlig ligger implicit. Man kan selvfølgelig godt udtale den, men egentlig så er det noget, som bare ligger som en implicit regel, at man skal ikke gøre det, der er usundt. Så påstanden er, du skal lade være med at ryge. Det belæg, man har for den påstand, det er usundt. Og hjemmelen er så, at man skal ikke gøre det, der er usundt. Så det her, det er jo et argument, og det passer perfekt ned i Toulmins model. Når vi nu går og gennemgår modellen i sin grundmodel, og også den udvidede model, som vi kommer til at se lige om lidt, så er det selvfølgelig noget, der er taget ud af en sammenhæng. For I kommer sandsynligvis ikke til at opleve, at i argumenter og påstande og belæg og hjemler i sin rene form, som vi ser den her. En påstand er som sagt et synspunkt, at man afsender søger at overbevise en modtager om. Man sender noget afsted. Du skal lade være med at ryge. En påstand, det er det, der sætter en argumentation i gang. Og man finder den ved at spørge sig selv, hvad er det, man som afsender gerne vil have modtagers tilslutning til? Altså accept af det, man gør. Belægget er det grundlag, som afsender bruger til at støtte sin påstand. Det vil sige så, at man underbygger sin påstand. Man siger for eksempel, at du skal lade være med at ryge over i påstanden, og i belægget siger man så, fordi det er usundt. Så man finder et belæg ved at spørge sig selv, hvad bygger afsenderen sin påstand på? Og så skal man også huske på, at belægget ofte vil være noget, der er mere acceptabelt end det påstand, man har. Altså for eksempel, at det er usundt er mere acceptabelt for modtageren, end at sige, du skal lade være med at ryge. Altså at bede modtageren om at lade være med at ryge er en ting, men når du begynder at argumentere for det med, at det er usundt, så er det noget, der er nemmere at acceptere. Til hver påstand og hver belæg kan man placere en hjemmel. Hjemmel er det, der bygger bro imellem en påstand og belæg. Hjemmelen er et mere sådan generelt synspunkt, som man deler op og accepterer i den kulturelle sfære, man nu er i. I det her tilfælde, så er det her implicite, at det er dumt at gøre noget, der er usundt. Man skal lade være med at gøre ting, der er usundt. Ikke? Så hjemmelen, den finder man ved at spørge sig selv, hvordan kommer man fra et påstand til en belæg? Lad os tage et eksempel mere. Rune til eksamen, det er påstanden. Belægget er, at jeg har ikke læst min lektier. Ja. Og hjemmelen i det her tilfælde er så, at en elev, der ikke læser lektier, dumper til eksamen. Så Rune dumper til eksamen, fordi han ikke har læst lektier. Og elever, der ikke har læst lektier, de dumper til eksamen. Det er påstanden. Det er en til. Frikendelse kan man høre nogen fortælle i en retssag for eksempel, og deres belæg er så, at jeg har ikke gjort det, jeg er anklaget for. Der vil vores hjemmel så være, at er man ikke skyldig i en anklage,
så skal man frikendes. Det ligger ligesom i vores retssystem. Det her det er nogle meget grundlæggende eksempler og meget grundlæggende princip for Tubin-Mins model. Det er grundmodellen. Der er de her 3 faste elementer i den. Men der er også en udvidet model. Og den udvidede model, den sætter nogle flere nuancer på. De udvidede modelpunkter er nogle punkter, som ikke altid optræder, men som kan optræde. Og hvis I kigger på modellen lige nu, så vil I kunne se, at vi har fået 3 ekstra elementer på. Det drejer sig om vores styrkemarkør, vores inddrivelse, som knytter sig til styrkemarkøren, og nede under hjemmel, der kan I se, at vi har fået en rygdækning på. Så det er 3 yderligere elementer, som kommer på Tubin-Mins model, og som selvfølgelig gør den lidt mere kompliceret at forstå. Men lad os prøve at gå det igennem. Vi starter med et eksempel. Vi tager den med Rune igen, der dumper til eksamen. Så er det påstanden. Belægget er stadigvæk, at det er fordi, han ikke har læst lektier. Men der er kommet en styrkemarkør imellem påstand og belæg. Styrkemarkøren, den afgør, i hvor høj grad jeg egentlig som afsender tror på det her, den her påstand, jeg sender afsted. Og i det her tilfælde, der har jeg skrevet sandsynligvis. Det vil sige, at man bløder en lille bit smule op for sin påstand. Man er ikke så sikker på det alligevel. Hjemmelen er også stadigvæk den samme. At en elev, der ikke dumper til eksamen, der ikke læser lektier, dumper til eksamen. Og derudover så har vi så både en gendrivelse og en rygdækning. Gendrivelsen, det er den, der knytter sig til styrkemarkøren. Der, altså, Rune han sandsynligvis dumper til eksamen, med mindre han er kvik nok til at læse faget op på egen hånd, når han har læseferie. Så bløder man lidt mere op for sit argument. Og derudover så har vi også en rygdækning på, som er det, som ligesom argumenterer for at forklare den hjemmel, vi har. Altså hjemmelen, at elever, der ikke læser lektier, de dumper til eksamen. Og rygdækningen i det her tilfælde, det galt i hvert fald for Kasper og Lone. Så når man har placeret en hjemmel, der hedder en elev, der ikke læser lektier, dumper til eksamen, så har man rygdækning i det, at det i hvert fald er sket før. Men man har stadigvæk blødt en lille bit smule mere op for sin argumentation. Det gør man både ved styrkemarkøren, ved gendrivelsen og ved rygdækningen. De bløder i det hele taget en lille bit smule op på den her ellers meget hårde argumentation. Lad os prøve at kigge på dem en af gangen. Styrkemarkøren. Styrkemarkøren, den viser, hvor meget en afsender er villig til at stå inden for sit påstand. Så i den foregående eksempel, der havde jeg sat sandsynligvis ind, men der kan også indgå et måske, sandsynligvis, som jeg har forklaret før, eller måske et helt sikkert, eller en helt tredje styrkemarkør kan indgå. Og som vi kan se, så er måske sandsynligvis og helt sikkert 3 forskellige måder at stå inden for sin påstand på. Siger man helt sikkert, Rune dumper helt sikkert til eksamen, er det klart, at man er meget sikker i sin sag, og meget gerne vil stå inden for sin påstand. Indgår der et måske i stedet for, så har man jo blødt noget op for det, så er man faktisk lidt i tvivl om det her. Så kan vi kigge på gendrivelsen. En gendrivelse, den knytter sig til en styrkemarkør. Gendrivelsen, den indeholder undtagelser, altså det der sætter en hjemmel ud af kraft måske, hvis der er en eller anden form for regel eller nogle undtagelser, som gør, at den hjemmel, man har, ikke fungerer alligevel. For eksempel hjemmelen med Rune dumper til eksamen, at elever, der ikke læser op til eksamen, de dumper. Fordi man kan jo godt i sin gendrivelse skal jo, med mindre han er kvik nok til at læse det hele op i læseferien på egen hånd, så har man sat hvad kan man sige, en undtagelse ind for den her, som gør, at ens hjemmel bliver sat ud af kraft. Og gendrivelsen finder man ved at spørge, i hvilke tilfælde gælder påstanden ikke, altså påstanden Rune dumper til eksamen. Og den vil ikke gælde, hvis det viser sig, at jeg var kvik nok til at læse op til eksamen, altså siger jeg. Styrkemarkør, gendrivelse og belæg, så har vi en rygdækning. Jeg kommer til at sætte pilen op mod belæg, men I skal forestille jer, at den er imod rygdækning i stedet for. Fordi rygdækning, det der knytter sig til en hjemmel,
når der er behov for yderligere dokumentation for noget. Så en rygdækning, den indeholder sådan det konkrete grundlag for den generelle regel, man har i hjemlen. Ikke? Rygdækningen i det her tilfælde med Rune, der dumper til eksamen, er jo, at elever, der ikke læser op til eksamen, de dumper. Og den ekstra rygdækning, det er det her konkrete eksempel, som knytter sig til den her generelle regel, det er, at det galt i hvert fald for Kasper og Lone. Så rygdækningen, den finder man ved at spørge, altså hvilke holdepunkter man har som afsender for at have en generel regel som hjemmel. Toulmins dokumentationsmodel. Den er ikke så kompliceret, som den måske ser ud. Hvis der er noget, der gik for hurtigt, noget, der var svært at forstå, så tag og spol tilbage, se det forfra, se de elementer, som vi synes var svære at se på. Stop op, læs hvad der står i slideshowet, og lyt endnu en gang og endnu en gang. Nogle gange skal man høre og se tingene rigtig, rigtig mange gange, før at man forstår det, og med en video som den her, så er det muligt at gøre det for jer. Tak.